Det er jo rigtig godt, at vi sorterer vores affald, fordi der er en stor mængde ressourcer, som vi gerne vil have med i det her ressourcekredsløb, at vi gerne vil have, at man genanvender de her ressourcer, der er i affaldet, i stedet for at vi bare smider det ud og skal hive nogle nye ressourcer ud fra naturen. Aluminium, det er noget, man skal ud og hente ude i sådan nogle bauxitsten. Og det kræver rigtig mange ressourcer at få det her aluminium ud af. Man kan jo ikke se, der er jo ikke sådan store klumper af aluminium i den her sten. Så derfor er det meget nemmere, hvis man tager sådan en dåse her, hvor det allerede er stort set ren aluminium, og genanvender den, i stedet for at man skal ud og hente det ud i naturen. Der er nogle ting, som folk er rigtig gode til at sortere. Det er sådan noget her, som sådan glas. Det har man sorteret rigtig lang tid, så det er folk rigtig gode til at sortere. Det her, det er også et glas lige nu, da det er fyldt. Men når vi nu har tømt det, har spist alt det her gode marmelade, jamen så har vi rent glas, og vi har et låg. Og låget her, det vil vi rigtig gerne have, at man genanvender til metalaffald, selvom der er en lille smule plastik på, man kan se her på indersiden. Man skal sortere det fra til der, hvor der er mest af det. En pære. Det er jo forskellige materialer. Der er noget metal, og der er noget plastik, og der er noget glas. Det er ikke noget, man selv skal stå og røre med, fordi der kan være nogle giftige stoffer i de her forskellige elektriske apparater. Så den skal sorteres fra til småt elektronik eller farligt affald. Og her, der har vi jo meget tydeligt. Det er hård plast, det er lavet af. Og så er det sådan, at man skal være lidt opmærksom på sådan noget med rengøringsmidler. Men hvis det er helt almindelige rengøringsmidler, du bruger derhjemme og plejer produkter, sådan, så kan du godt sortere det til hård plast. Men vær opmærksom på faresymbolet og kontakt din kommune, hvis du er i tvivl. Og lidt mere hård plast. Og den her, der kan man sige, der er det svært at få låget af. Men hvis du har tømt den så godt, som du nu kan, og du ikke får noget i hovedet, når du står og sprøjter med den hjemme, så send den til hård plast. Makraldåsen også. Jamen, der var noget plast. Det er noget blød plast her. Nogle kommuner sorterer man det fra. Så hvis man gør det i din kommune, så er det rigtig godt at sortere det fra til blød plast. Metal og makral. Jamen, der er det sådan lidt op til ens egen vurdering, om man synes, at det lugter for meget at have det liggende i sin metalbeholder. Så kan man godt lige skylle det af. Men ellers er det samme igen. Kan du holde det over hovedet, så er det okay. Og her, der har vi også en sammensat ting. Man kan sige, der er noget metal her, og der er noget plastik. Men der er mest plastik, så derfor så sender vi den til plads. Det er ikke sådan, at man skal stå og prøve at skille det ad, fordi det kan jo også være farligt i nogle tilfælde. Så plastikaffald. Den her. Den her. Den her. Det er faktisk nogle materialer, der er så godt sammensat, at vi ikke kan skille dem ad. Og lige nu, der er det sådan, at i de fleste kommuner, der vil man der sorterer man det ikke fra. Fordi sådan en mælkekarton her og en juicekarton, de er lavet af noget karton, som navnet siger. Men der er altså også sådan en plastikcoating på indersiden. Og du kan ikke tage det der plastik ud og få det til plastikaffald og få pappet ud til papaffald. Låget kan du sagtens tage, men resten i de fleste kommuner, der skal man så smide det til forbrænding, til restaffald. Helt generelt så har vi tre råd, vi gerne vil give videre. Så Vesteforbrænding anbefaler, at man tømmer det så godt man kan, og man skiller materialerne ad så godt man kan, og hvis man ikke kan skille dem ad, jamen så kom det derhen, hvor der er mest materiale af. Og til sidst, hvis du er helt i tvivl, jamen så kom det til restaffald. Men tjek altid med din kommunes anbefalinger.